biler er det, du har, siger du? Jamen, jeg har 12 i alt. Ja. 6 mere på vej. Ja. Og så har jeg 19 chauffører lige nu. Vildt nok. Ja. Okay, så sæt nok at holde øje med. Ja, Okay. Kan de opføre sig ordentligt? ikke altid. Men Jeg har jo altid drømt om at være chauffør selv, og de sidste par dage har jeg bare set nogle af verdens fedeste lastbiler. Det er helt vildt. Jeg er slet ikke klar over, at der fandtes så meget sindssygt i Danmark. Altså. det er fuldstændig vanvittigt. Ja, men skal vi gå hen og kigge på ham? Nu vil jeg bare lige starte med at sige, at jeg har jo ikke så meget erfaring inden for det her. Nej, men det har man aldrig, når man begynder at skal have lastbilkort. Nej, det har du selvfølgelig ret i. Skal vi kigge på elbil? Eller skal vi tage almindelig diesel? Jeg synes diesel er rigtig spændende. Men skal jeg så køre den der? Ja. Og hvis du